Hvad er det, I er? Vi er hold 6. Hold 6 er et familietræf, eller hvad? Ja, Ja, okay. vi hygger os rigtig meget. Okay. Hvor kommer I hen fra oprindeligt? Vi kommer fra alle steder i landet. Okay. Hvordan har I fundet Rømø Labyrintpark? Det var vist min fars kæreste, der havde været her før med noget arrangement, tror jeg. Nå, okay. Har det været sjovt nok indtil nu? Ja, Ja, vi er okay. ikke så gode til det, men det er sjovt. Ja, ja. Er der nogen årsag? Nej. Vi skifter her. Hold 2 nummer 8, check!